Okay, skal vi sige, er det sådan noget hej velkommen, eller hvad? Vi skal smage noget 100% plantebaseret mad fra Planta Planta. Check. Ja. Skal vi starte med burritoen? Burrito. Eller også kaldt mobilos. Mobilos. Og den er lavet af... Det er chili sin carne. I en burrito. Den ser god ud. Skal vi smage? Dufter godt. Ja, jeg er klar. Så meget. Jeg spiser lige noget papir. Den kan noget. Lidt spicy. Den går lige i... Lige i tårerkanalen. Den er god spicy. Jeg smager lige igen. Men jeg synes faktisk, det er lækkert, at det er lidt chili con carne i en wrap. Det har jeg ikke prøvet før, vil jeg sige. Det er godt. Skal creme smage? Det er ret lækkert. Ja. Den er faktisk god. Taste. Bare lige igen. Den her, den vil jeg give 9 ud af 10. Men det tror jeg, fordi jeg ikke har smagt den her form for burrito før. Skal jeg tage den igen? Er den ikke god? Jeg spiser med mad i munden. Jeg snakker med mad. Den var god. Hvad rater du den til? Også 9 ud af 10. Ja. Jeg kunne også forestille mig, at den var god bare for sig selv, den der chili. Ja. Skal vi smage butter tikka? Butter chicken. Butter chicken uden chicken. Du starter. Nu der. Du kan bare tage en ske. Nå, okay. Pas på dippen. Den 100% plantebaserede dip. Jeg er fed til det her. Ja. Værsgo. Jo, tak. Og så er der sådan en cashewcreme her. Skal vi lige vise den måske, eller hvad? Kan man se den? Nej. Nej, nu ryger jeg hele studiet. Spiser du nu? Jeg skal vente på mig. Cashewcremen. Jeg tager lige en skefuld med det hele. Også mig. Og lidt af det her tomat. Skal vi skåle? Skål. Det er lige mig. Det har også en god smag. Specielt det her cashewcreme. Cashewcreme. Hvad hedder det? Cashewcreme. Og hvordan har du det med koriander? Jeg synes faktisk, normalt så er jeg ikke så fan af det, men lige den her ret synes jeg faktisk, det kan noget. Fordi det sådan dominerer ikke hele smagen, det synes jeg tit godt, det kan. Ja. Men her er det sådan en god mængde. Og jeg elsker jo deres hjemmelavede lille salsa-agtige ting her ved siden af. Det er virkelig god. Ja. Det er godt, der er noget sådan lidt frisk i. Ja. Men det er jo altså en butter tikka med kikærter. Ja. Den er også 100% og ris. Plantebaseret. Og halal. Og jeg synes faktisk ikke, at man mangler kødet i den her ret. Nej. Den taler rimelig meget for sig selv, og det synes jeg... Hvad giver vi den? 10 ud af 10. Ja, det synes jeg faktisk også. 10 ud af 10 er den rated til. Vi er i det gavmilde hjørne i dag. Men den smager sindssygt godt. Ja. Og jeg bliver mæt. Skal du have en pomfrit? Yes. Plantebaseret pomfrit. Okay, så har vi... Måske jeg lige skal tykke munden først. Nej. Det er så meget. Sidst, men ikke mindst, har vi vores plantebaserede burger, også kaldet The Crunch. The Crunch. Også skal jeg lige tage den igen? Til sidst har vi vores veggie burger, som er The Crunch, som I kan se her. Den er jeg meget spændt på at smage, vil jeg sige. Den ser god snasket ud, og det er jo lige sådan en burger, jeg skal bede om. Skal jeg starte med at smage den? Ja, vi kan også lave Lady Vagabond. Nej, du kører bare. Bare tage papiret med, hvis jeg... Og den er god snask i hvert fald. Ja, det er godt, men det er ikke fordi, man savner noget snask. Det er der med her, selvom det er vegan. Det er meget ud over det hele. Ja. Man skal ikke spise den her på første date. Det er i hvert fald ikke, man synes så. Hvad siger du til den? Værsgo, fint svar.
Man skal have et ordentligt gab rundt om den her. Kan man lige få en serviet? Det kan man da. Jeg smager. Ja. Den er god. Jeg synes, den er god. God smag. Også i selve det, som der skulle have været bøffen. Plant-based patty. Ja. Den smager af meget mere end kød. Ja, det synes jeg også. Den kan det hele. God smag. Man føler ikke, man sådan står tilbage og mangler. Og jeg føler heller ikke, de har prøvet at lave en bøf, der skal smage af bøf. Nej. Men man får det, man har sådan brug for. Så Ja. Afrunding. hvad rater vi den ja. til? Jeg synes, de andre to faktisk var bedre. Ja, Så hvis jeg der havde vil- været ost i, Ja, det kunne Blandt faktisk det godt ost. være. så havde den fået en 10'er. Ja, Så den får 8,5. jeg siger også. Jeg siger 8. Ja. Ud af 10. Så Alt i alt gode ratings. ja. Og det var Planta. planta. Kan vi lige få I kunne godt overveje at købe plantebaseret igen. Ja. Okay. Altså, jeg savner i hvert fald ikke kød, efter jeg har spist det her måltid. Nej, det vil jeg sige. Og jeg synes også, altså prisen er meget overkommelig i forhold til, hvad man får. Der er jo også frokosttilbud. Ja. Øh, 50 kroner. ja. For en Det vil jeg birdie. sige, som SU-rytter skulle til at sige, det hedder Ja. det ikke. Som SU-modtager her, så vil man sige, at det er et måltid, der godt kan betales. Ja. Det er færre pris, og 10 ud af 10. jeg vil sagtens... Shit, nu rører min lyd. Jeg vil sagtens kunne købe planta igen, det må jeg sige. Jeg vil også anbefale det til en ven. Ja. Og Ja. så hjælper man jo også planeten ved ikke at spise så meget kød. Det er godt for alt. Ja. Der